Har du aldrig lyst til at flytte andet sted hen? Altså som i København eller sådan noget? Ja, eller et andet sted. Jamen, jeg bor jo ved min onkel, så... Sådan en kruk, man har på toilet. Okay. Det er forresten din fars fødselsdag i dag. Jeg har bestilt blomster. Morgen. Undskyld, det skal jeg nok tage op. Jeg er lige væk i morgen omkring frokost. Er din forældre, der er begravet her? Jeg har mistet min mor. Jeg var 10. Min døde, da jeg var 14. Har du nogensinde været ude ved Ballum Flus? Ja, men det er lang tid siden. Det ligger jo en krog ude. Jeg tøst, du skulle have sådan en. Ja.